januar. Nyfødt året af vorten. Stolt med den flagrende lok i storm og i blæst. På sin vingede hest jager tiden hen over jorden. Vandringsmanden. Et hjem fra Samoyed og Persierre viser den frosne jord med sin sne. Men her, som i et feland at se, står det rimfrostne træ og løfter som solen sin glimrende gren mod en luft som Italiens sortblå, men ren. Det er dejligt at se, hvorover den hvide sne den sorte rovfugl svæver, og hytterne hist, hvor røgen sig hæver, hvor pigen strør korn af sin lille kurv, for den kvidrende spurv, ja, nyfødt året af vorten. Stolt med den flagrende lok i storm og i blæst på sin vingede hest, jager tiden hen over jorden. Trykker med faderlig arm sine børn de kommende år til sin barm. Er månen i næ 12 gange vorten, svæver et barn fra hans bryst til jorden, hvorfra den ventende broder vil stige igen til sit evige rige. Til himlens mægtige blå er det hav, hvor året forsvinder, hvorfra det nye oprinder. For vor jord, den er altid blomstrende grav. Tiden på sin vingede hest. Min jord, du er så skøn at se, i sommergrønt, i vintersne. Din kamp, din færdsel, død og liv, alt peger til et guddoms bliv. Du hvile punkt, for tanken gav. Først så jeg kun et tågehav. Det måtte snart for lyset dø, og du fremstod, men alt var sø. Da voksede frem den første ø, med skov og frugt og blomster små, og mennesket sin skaber så. Hvert år et barn jeg sendte ned, og gennem had og kærlighed, det adder sig til himlens svang, når månen skiftede 12. gang. Vandringsmanden. Se de henrundende år, som bevingede små, svæve hen i det blå. Men det yngste, smukt, med et flagrende hår, nærmest ved faderen står. Verden det nævner, det gamle år, det stiger mod jorden tilbage, hører dets klage. Tiden. Hvorfor står øjet fuld af gråd? På jorden har du endt din dåd. Alt vokser der for Herrens med, til frihed, kraft og kærlighed. Det yngste barn vel græder mest, men har det derfor sover flest? Det gamle år, hvor mellem myrter og glødende frugter i bugter, floderne gå i den tryllende nat under sydlige blå. Et, kun et i naturen jeg så. Kulsorte ravne med hæse skrig, fløj om svævende lig. Og de sang, jeg hører det på ny. Stille det er i den mægtige by. Stille som her under galgen.
Gitaren toner ej længere mod sky. Sværet i baljen. Beder og drømmer kvinde og mand. I Tejos og Ebros blomstrende land. Fra fængslernes pestfyldte gange. Hvor vandet steg om den døende fange. Hørte jeg suk og forbandelsens skrig. Rundt om så jeg tusinde blodige lig. Ungdommens slægt under lænkernes vægt. Sendt bort, langt bort over hav, til Afrikas brændende grav. Mens munkene stolt ved orlets klang, sang en vuggesang. Og jeg på min sorte fjedrede vinge i mægtige ringe. Mig svang om Don Miguels slot og sang for min drot. Så kvad den sorte skrigende ravn. Men frihedshymner lød fra Frankrigs havn og folket steg på åndens stolte bane. Til plantede jeg kægt den franske fane på Atlasbjerget, stig igen derned, men fandt kun strid og stræben uden mid. Hvor Donaufloden sig i bugter snor, hvor vinen på de gamle bjerge gror, jeg så det latte træskib glide frem, den stolte flod bar rigdom til sit hjem. Mod natten sov den raske bonde ind med sundhedsæblet på sin runde kind. Ved daggry lå han død et sortblå lig, og hvor jeg kom lød skræk og vilde skrig. Til pestens fugle sot det måtte være. Den kom fra Ruslands død indviede hære, hvis halve magt, hvorhen mit øje så, som ådsler på de øde marker lå. Ja, ven og fjende henslængt, favn i favn. Et bytte for den sultne ulv og ravn. Men himlen brændte i den røde lue, i grænsebyen, i den lave stue. Jeg så en gammel bedstemor i krogen. Hun sad med Bibelen. Hun åbnede bogen og læste højt. Den rige havde 1000 får, den fattige kun 1. Da tog den rige det eneste. Hun standsede. Gråd stod i hvert et øje. Og synden, jeg husker det så nøje. Hvor ligner det et savn, begyndte han, som I og jeg og alle har oplevet. Kun kom profeten ikke der og sagde til ham, som gjorde dette. Du est mannen. Tre naboer, de var mægtige, faldt på at ville dele imellem sig den mindre rige nabos ejendomme. Den mægtigste tog selv hans børn fra ham og sendte disse bort så langt derfra. Behandlede ham som en hund i lænke, og lænken trængte ind i kødet på ham. Han havde intet mere, kun sit navn, sit gamle hæders navn. Selv det, det skulle, udslettes nu, da kogte blodet i ham. Han vovede kampen mod den mægtige. Han kun forlangte livet og sin frihed. Han stræd alene, uden hjælp, og mængden græd
ved mandens store jammer. Men talte roligt dog. Man slæbte ham til slagterbænken. Det forlangte jo den mægtige, den stolte herres ære. Han tav. Jeg svang mig bort fra frihedsgrav over det svulmende hav. Dybt for naturen synes at sove, hvor det vilde huroners tal søg fjendernes hjerneskal, hvor den svulmende flod bliver skum ved fjeldmassens fod. I Amerikas uendelige skove, hvor i kredse fuglene steg om en tusindårig æ, og hvor atter stilheden dyb og lang gjorde barmen trang. Der så jeg en flok, nej en hær, kvinder og børn, hvem øksen brød vej over skovens tjørn. Ved det blåhvide måneskær indfødte kristne ved dåb og ord i det blomstrende fædreland, forjagende fra hjem og dyrkede jord af den hvide mand. Frihedens land med stigende flor, du hæver dig blomstrende stor, mens de ældste stægter vige og svinde. Ja, mod vest, højt mod polen, som solen. De hendø bag bjergenes tinde. Dog et sted fandt jeg kærlighed og fred, hvor Bautastenen står ved søens bred, hvor bøgen vokser dejlig uden lige, og Danmark kaldte man det lille rige. Ja, der og ved det stolte Dovrefjeld flød uden bloddåb frihedskildevæld, og blomst og frugt mit øje kunne se, som kornets spiren under vintersne. Tiden. Og end du græder, skønt du så, hvordan der liv bag døden lå. Århundrede, som året har, jo først sin kolde januar. Kan alt i den dit øje se, det grønne bag den hvide sne, der må dit hjerte glad dig spå, hvad vårens kampe bringe må. Alt grønne spirer Danmark har, og jorden friheds januar. Vandringsmanden. Forstod jeg dig, du tidens stærke ånd? Forstod jeg vel naturens dybe tale? Snart springes alle vinterens snævre bånd, og sandheds sol bestråler fjeld og dale. Din januar al jordrige fik, snart åndens vor de frie slægter prise. Af januar fik Danmark Frederik, og Danmark kan den første grønt fremvise.